arbejdsbyrden på universitetet i forhold til gymnasiet er muligvis lidt større. Og jeg tror, den er lidt større, fordi det er nogle fag, der alle interesserer mig mere, end de gjorde på gymnasiet. I gymnasiet var det lidt sådan, at vi blev stillet nogle opgaver, som vi så kunne lave færdige. Jeg ved godt, at der var aflevering og hele tiden. Men på universitetet er det som om, man aldrig bliver helt færdig, for der vil altid være noget mere at læse. Og hvis du så endelig har læst pensum, så kan det godt være, at du lige er interesseret i at læse lidt mere. Så jeg tror aldrig rigtigt, man oplever sådan at være færdig, som man kunne gøre nogle gange på gymnasiet.